Det sjove ved Esbjerg var jo, at øh, man måtte lave en byplan allerede i 1869. For ingen havde jo forudset eller regnet med, at folk ville øh, flytte til Esbjerg og bo der. Jeg tror, en af de væsentligste forklaringer er, at forbindelsen til fagene var så dårlig. Så det kunne let tage tre dage at sejle frem og tilbage, og det passer jo ikke rigtigt med. Man skal på arbejde en imellem. Så hvorfor ikke købe øh, en grund og bygge sig et hus, eller finde en måde at bo på, øh, sådan så man nærmest kunne gå til arbejde? Og det blev ikke den eksisterende bebyggelse, der kom til at trække placeringen af Esbjergs boliger. Det blev havnen, som var det sted, man arbejdede, og det sted, hvor man let skulle kunne komme til og fra. Så derfor får vi en bydannelse, der koncentrerer sig omkring Smedegade og Havnegade, og det er derfra, byen for alvor vokser.